Ja, hej med jer, akvarievenner. En lille opdatering fra mit lille juvelakvarie, hvor javemos eller stjerneløve, eller hvad sådan hedder, det spreder sig i toppen. Det er fyldt med rejer, og en stor amazonsvær plante gror super fint også. Der er lidt platir og skybjerg, og ikke mindst, så er der selvfølgelig gubier i akvariet. Jeg har fjernet en lidt større male herindefra, som hængt to alle de små unger. Så den har ikke rørt rejerne, så de har fået lov at sprede sig rigtig meget, men de små unger, de står også over i stjerneløvet over. Og det gør jo selvfølgelig, at nu kan de få lov at vokse op. Men så man kan se på alle niveauer, så er der simpelthen rejer over det hele. Jeg synes faktisk, det er et smukt lille setup. Og med trærødderne over i højre side, der dækker lidt ved filteret. Jeg har kommet lidt ny kulmotter i, og jeg har kommet lidt filterpads i, så for at tage noget af alt svævet. Fordi jeg har rodet i det foroven op i. Der har været en del mos, der lå oppe i toppen heroppe. Men nu har jeg fået... Ja, så kommer lidt mere lys ned ved omkring det her javemos. Der findes et hav af forskellige typer af dem der, tænker jeg, men lige nøjagtigt den her slags, jeg ved ikke hvad specifikt den kaldes, men den gror helt fantastisk, så meget, meget smuk, synes jeg, med det her setup. Så jeg synes, vi lige skulle se det, og nu er vi jo snart hen imod julen, og vi får tid til lidt ferie, og det gør også, at vi får lidt flere videoer, så der kommer sådan lidt forskellige videoer hen over det næste stykke tid her. Blandt andet også den anden del af min hobby med ure. Kigger vi lidt på det også, så men giv det her en like, hvis I kan lide akvarievideoerne også, og hvis I kan lide det her setup, så husk at give den en like. Vi smutter. Hej hej.